Hej, vi skulle lave en eksamensopgave ud fra et eksamenssæt, vi har fået om Tyrkiet. Og jeg har opstillet en problemformulering ud fra det her eksamenssæt. Det er den, I ser her. Hvordan påvirker magtpersonerne i Tyrkiet dette demokrati, og hvordan har det påvirket den omkringliggende verden? Godt. Jeg vil starte med at kigge på den første tekst, som omhandler det armenske folkedrab. Den ligger her. Og teksten beskriver, hvordan Tyrkiet ikke gider at tage ansvar for, at de har begået et folkedrab på Armenien. Det er noget tid siden, det var før Tyrkiet blev egentlig nation. Det var dengang, de stadig var en del af Osmannerriget. Og der er som sådan ikke nogen, der kan holdes ansvarlige for folkedrabet, er ligesom det teksten går ind og siger. Men Tyrkiet vil stadig ikke tage ansvar for det på grund af national ære. Hvis vi prøver at kigge på, hvor artiklen er blevet bragt, så er det shiyan.dk, som er en kurdisk avis, eller som bringer mange kurdiske artikler. Og det kunne jo tyde på, at avisen typisk er anti-Tyrkiet. Men det kan godt være, at den ikke ligefrem er anti-Tyrkiet, men mere pro-Europa eller pro-EU, hvilket vi vil komme ind på, eller hvilket jeg vil komme ind på senere, når jeg snakker om, hvordan det har påvirket verden. Jeg vil gå videre til den næste tekst. Den her var her. Tyrkisk modsucces på høje hæle og med dyde i blikke. Det handler om, at kvinder i Tyrkiet, der har gået med tørklæde, de er begyndt at blive mere bevidste om deres udseende, og de er begyndt at gå med mere stilede tørklæder, og se pænere ud, og ligesom kombinere mode med det at gå med tørklæder, som ellers ikke har været så set før. Og det er det er et stort fænomen i Tyrkiet, og det er Erdogans kone, Emin Erdogan, der er forbilledet for det hele. Det er hende, som alle kvinder kigger op til. Og der kan man også se, at magtpersonerne i Tyrkiet spiller en kæmpe stor rolle. I starten der var det Atatürk, der forbød tørklæder på uddannelsesinstitutioner, hvilket vil sige, at der var en stor del af de unge kvinder, der valgte at gå uden tørklæde. Men nu hvor Emin Erdogan er begyndt at gå med de her modtørklæder, så er der mange unge, der er begyndt at gøre det også. Jeg vil lige vende tilbage til den her artikel, fordi jeg glemte jo at sige i forbindelse med problemformuleringen, at det var de tyrkiske ledere, eller det er de tyrkiske ledere nu, der ikke vil tage ansvar for det her armenske folkedrab, fordi de frygter for den nationale identitet, i hvert fald hvis I skal tro artiklen. Og den nationale identitet bliver jo så skabt ud fra de her ledere, der ikke vil tage ansvar for det. Men samtidig går det helt ned på børneplan, hvor at der bliver ikke undervist i, at det har været folkemord. Der bliver undervist i, at de blev angrebet af Armenien, og at de bare slår igen. Så de her magthavere, magtpersonerne i Tyrkiet, de danner ligesom en identitet for de almindelige tyrkere, altså de tyrkiske borgere, som påvirker dem udad til, men som påvirker landet lige så meget indad til. Yes. En tredje tekst, der var med, var den her. Erdogans flirt med islamisme, som handler om, at Vesten egentlig havde troet, at
da Erdogan han kom til magten, at Tyrkiet ville blive mere sekulariseret, og at det ville kunne fungere som en bro til at blive en fredsbygger mellem øst og vest. Ja, men det blev så latterliggjort, eller manges forhåbninger blev gjort til skamme, som der står, fordi det er slet ikke det, der er sket. Erdogan, han er gået over grænsen, kan man sige, og er blevet mere islamistisk, og er ligesom gået imod nogle af de sekularistiske træk, der har været i Tyrkiet siden Atatürk. Blandt andet står der her, han har kaldt Atatürk, symbolet på sekularisering af Tyrkiet, for en fuldrik. Han har udtalt, at abort er mord, samtidig topper Tyrkiet listen over flest fængslinger af journalister foran Iran og Kina. Så det er gået helt den forkerte vej i forhold til det her sekularisering. Vi ser, at det er Fatma Öktem, der har skrevet den her artikel. Hun er folketingsmedlem fra Venstre. Så hun er egentlig troværdig nok, men hun har også rimelig mange følelser indblandet i det her, hvilket vi blandt andet her ser her i nederste afsnit. Så jeg igen kan genkende det Tyrkiet, jeg holder af. Det gør nok ikke mange følelser, der er indblandet, og det er sådan meget nedtonet, men det titter alligevel lidt frem, og det kan være, at man lige skal holde øje med det, så man ikke tager det hele for gode varer. Det kan være sådan lidt følelsesladet, og derfor blive overdrevet lidt. Og det har selvfølgelig relevans, fordi det er Erdogan igen, der sætter kursen for Tyrkiet. Og det påvirker den ydre verden super meget, det han har gjort her. Det påvirker det især i forhold til EU. EU de er jo lige nu i gang med en forhandling med Tyrkiet, fordi de skal gerne være medlem. Men ytringsfriheden er noget, der bliver eller noget, der er meget fokus på for EU. Det at Tyrkiet skal kunne fungere som et vestligt land, og de går i den helt forkerte retning nu. Titlen på den her artikel, det er også Erdogans flirt med islamisme, og islamisme står i stærk kontrast til kristendommen, som vi ser i Europa, eller i hvert fald i det vestlige billede af Europa, det er kristendommen. Noget andet, der har at gøre, eller som har påvirket forhandlingerne med EU, det var det her armenske folkemord. Det er en kæmpe stor del af forhandlingerne. Tyrkiet, de skal anerkende Cypern som en stat. Lige nu har de besat Nordcypern og siger, at det er to delte, men de skal erkende hele Cypern som en selvstændig stat. Og så skal de anerkende det her folkemord som værende et folkemord. Fordi det, at man har begået en så stor kriminalitet imod et helt folk, det kan ikke tolereres af EU. Og det skal derfor Tyrkiet skal derfor anerkende det som et folkemord. Så vi kan jo konkludere på problemstillingen nu. Hvordan påvirker magtpersonerne i Tyrkiet det som demokrati? Jamen, som vi har set, så er der super meget nu har vi brugt eksempler med Erdogan rigtig meget. Og Erdogan, han går ind og stikker hele tiden kursen for Tyrkiet. Og så er det billede, som landet får, og med det armenske folkemord, så er det en hel identitet, der bliver dannet for landet. Og så, hvordan har det påvirket den omkringliggende verden? Jamen, vi kan jo se, at selv det, de har gjort i fortiden, og det, der bliver gjort nu, det har store konsekvenser for Tyrkiet i forhold til den omkringliggende verden. Blandt andet i forhold til EU. Men også i forhold til billedet af Tyrkiet for andre mennesker. Fordi man kan ikke, de kan jo ikke lave et folkemord, uden at det går ubemærket hen.